Ja, hvordan man laver en god æbleskive. Man skal have nogle gode råvarer, og en god opskrift, og tålmodighed. Og så, ja. Der var også en tredje og kærlighed. Og det var kærlighed? Ja, det var kærlighed, ja. Julemarked er en gammel tradition her på Toruplund. De sidste 8 år har man afholdt julemarked her. Den har vi selvfølgelig valgt at videreføre, den tradition. Og som man kan se, så er der jo gang i den her. Vi forventer en 500-600 besøgende på sådan en søndag her, første advent i december. Hvad er historien med de her ravdele? Jeg arbejder ude på Ølsted, en gasbetonfabrik, og der brugte vi sand til at lave gasbeton af. Og så arbejdede jeg i sandgraven. Og så i sandgraven, der kom samtidig sådan nogle revler her med sådan noget sort trækul. Og der var så rav imellem det der trækul. Så det er ikke fundet ude ved stranden, det er fundet i en sandgrav. Hvorfor er det vigtigt med et julemarked? Det er vigtigt, at vi ligesom får lokalbefolkningen inden for dørene her på Toruplund for at vise frem vores produkter, det vi kan. Og i hverdagen er det jo hovedsageligt kursister, der kommer og besøger os, og ikke så meget de lokale. Så derfor har vi valgt at åbne dørene til julemarkedet, så de kan se, at man også kan holde en fest på Toruplund og i det hele taget gøre lidt for lokalbefolkningen. Ligeledes laver vi nogle aftener om sommeren med grill og jazz i Atriumgården, som også er meget velbesøgt. Der kommer gerne sådan 70-100 mennesker sådan en onsdag aften til grill og jazz. Netop for ligesom at gøre opmærksom på, at vi er også en spiller i lokalmarkedet. Hvor finder du inspiration til dine dekorationer? Ja, de kommer ligesom af sig selv, når jeg er i gang. Jeg skal i gang først. Det er svært at komme i gang. Men når jeg så er i gang, så er det ligesom så, når jeg sidder og laver noget, så tænker jeg, jamen sådan kunne man jo også gøre. Så det er noget, jeg sådan forandrer på og finder ud af hen ad vejen. Så ja, jeg ved ikke. Jeg kan ikke sige, hvor det kommer fra. Nej, det er noget, der sådan kommer af sig selv. Kommer du igen til næste år? Ja, hvis jeg lever så længe. Jeg er jo ikke helt ung mere. Prøv lige at fortælle, hvad er det, man oplever, når man går ind ad døren herovre bagved? Jamen, der oplever man alt fra julepynt og julenisser til loppefund, kattens værn, tombolaer. Jamen, der er lidt af det hele. Man kan købe juletræ herovre. Og selvfølgelig har vi åbent i restauranten, hvor vi serverer en juleanretning. Og man kan få gløgg og æbleskiver. Vi har lidt produkter. Køkkenet har lavet noget blommechutney til dagen. Vi har været ude i haven her i sommer og plukket de plommer, vi har i parken. Og dem har de så syltet og lavet om til blommechutney, så man kan købe sådan en lille glas med blommechutney. Fra Toruplunds egen have. En økologisk lækker sag. De træer, du har stående her, hvad er det for nogen? Det er troldhassel. Undskyld, det er troldhassel. Og jeg har haft 3 store træer stående i min have. Nu har jeg fældet en af dem, og så vil jeg prøve at sælge nogle af dem. Men der er måske for mange ombud efterhånden, så må jeg sælge det, jeg kan. Så er det det. Er det en fast dag, I holder det julemarked? Det er altid den sidste søndag i november, vi holder det. Nu i år er det så faldet sammen med det den første advent, men generelt er det den sidste søndag i november. Hvad hvis nu man sidder derude og gerne vil have en bod? I har jo masser af boder og stande herinde. Ja, folk skal være hjertelig velkomne. Det er bare at tage telefonen og ringe til Elsebeth. Det er hende, vores bogholder, der står for arrangementet. Og det er bare et opkald, så kan man få en stadeplads. Hvad med dig og Line? Hvad får I ud af sådan en dag her? Jamen, vi får det ud af det. Vi får hils på mange af vores kunder. Vi inviterer også selvfølgelig også nogle af vores kursuskunder op og se Toruplund i en ny klædedragt. Får vi snakket med dem og får bygget nogle relationer til kunderne. Og udover at vi får snakket med mange af de lokale, som vi ikke ser i hverdagen. Men altså, det har været en oplevelse at komme her. Ja. Jeg kan godt sige, det er et flot julemarked. Og parret, der ejer stedet, har de jo meget, meget rare mennesker. Ja. Nu fedt. Er det jeres første besøg på julemarkedet? Ja, det er det første besøg, og det bliver ikke det sidste. Vi kommer igen til næste år. Det er fint. Tak. Vi siger tak.
Vi har haft Torblund i 4 år, hvor vi har selvfølgelig videreført julemarkedet tradition. Okay, vi tager lige forfra. Julemarkedet på Torblund er en... Peter, så godt nok ved, at jeg griner. Undskyld.